til, nu holder vi på rødt lys her, men vi er på vej ud af Hornbæk, på vej mod Gilleleje. Vi skal op på vej til Gilleleje by. Stille og roligt, så kører vi nu mere på Gilleleje by. Så er vejen ned mod havnen. Der ligger jo nogle skibe, der ved noget. Og derovre har vi så hele Gilleleje fiskeflåde. Og lige foran her, her ligger en lille fiskekutter på banen heroppe i Gilleleje-havn. Der ligger jo fandme Romantica, en rigtig kedelig historie. Den har både været sunket og næsten rådnet op. Og nu ser det ud, som om den bare der ligger som en sundsækker, der er på vej ind i havnen. Så kører vi ud af Gilleleje på vej mod Nakke Hoved Fyr. Og der har vi så Gilleleje bys indgangsportal. Nu er ved Nakke Hoved Fyr. Og derovre der ligger fyrkroen. Og der står Sauda. Og inde i skoven der, der ligger Nakke Hoved. Står vi oppe på skrænten ved Nakke Hoved Fyr og kigger ud over Øresund. Der sejler lidt skibe derude i horisonten. Og de er jo alle sammen på vej ind mod Helsingborg og hvad det hedder. Og helt ude i baggrunden der, der har vi Sverige med kulden. Se, så er vi bænket her op på bakken og venter på, at solen kører nedad. Det var nok en times tid endnu. Ja. Men pyt med det, for vi har kaffet det hele. Solen ganske langsomt på vej ned. Men det var lidt endnu, inden den er helt nede. Der har vi sådan en drageflyver. Meget imponerende. Se, nu er den gået lidt længere ned, men jeg er bange for, at der kommer for mange skyer til, det bliver en flot solnedgang. Så har vi igen en kajak på vej op igennem Øresund. Han skal måske også op og nyde solnedgangen. Det kan man jo aldrig vide. Så har vi et par super modige mennesker der, som åbenbart gerne vil ud og svømme. Se, der står Sauda så og nyder udsigten ud over Øresund. Og det er jo meget godt. Der er meget pænt nemlig. Og den glider så længere og længere ned mod. Nu nærmer den sig. Ja, vand over kanten. Stadig på vej ned. 15 minutter. Nærmere havoverpladen. Klokken er nu 15 minutter. Nu begynder der at hjælpe på det. Om 10-15 minutter rører den havets overplade. Og her synker den så med det første ned i havets overflade og forsvinder fra dagen. Og her synker den så videre ned i havets stille og roligt. Imponerende syn. Og her er så det sidste billede. Stærkt på vej ned i havet er solen. Og så kommer den først igen i morgen.